Hey, hvad så derude? Prøv at høre. I dag der er mig og Simone simpelthen taget på en tur med DSB, og det er mega, mega nice. Lige nu sidder vi i et tog. Vi hygger. Hvor skal vi hen? Vi har købt billige billetter. Kæreste tur. Hygger mega meget. Har det mega, mega dejligt. Det bliver sygt hyggeligt. Jeg glæder mig til i dag. Du spørger, hvor vi skal hen, Simone? Hvor skal vi hen? Vi skal et meget, meget romantisk sted. Kærlighedens by. Paris. Ah, Simone. Vi skal til Aarhus. Kæft for fedt. Aarhus, mand. Det bliver kærestetur hele dagen. Jeg går og viser Simone rundt i Aarhus. Viser hende noget, der er rigtig, rigtig lækkert. Og ja. Du har været der mange gange, eller? Jeg har været mange gange. Har du en plan på, hvor vi skal hen? Ja, ja. Nogenlunde. Så du har ikke lagt nogen plan nu? Jo. En lille plan. Jeg glæder mig. En søde kæreste, Simone. Og Simone, der går lang tid før, at der virkelig sker noget i... Altså før der er gang i den i Aarhus, jo, ikke? Jo, okay. Glæder du dig ikke bare, Mus? Jo. Vi er nødt til at få tiden til at gå. Så hvad er du planlagt? Hvad jeg har planlagt? Altså, vi kan læse lidt Sanne Samuelsen. Kolde bajer og sportsanlæg med tribune. Uden for jernbanecaféen på Vesterbro. Du er nødt til at huske på dig selv i udkanten. Tak. Altså, vi skal lave noget for fanden. Jamen, det er dig, der har taget med Vestpenge. Du har taget mig med. Jeg tager dig med. Simone, prøv at høre, vi er på kærestetur for fanden jo. Og Albert, er dig og Simone kærester? Ja. Au, for fanden. Jeg har lige fået en lille idé. Vi er jo couple goals. Verdens sødeste par. Ja. Og det, jeg tænker til mig er, har du set at køre den der, hvor man, du kopierer folks billeder? På Insta. Ja. Nu er vi jo et par. Hvad med, vi kopierer kendte kærestepars billeder? Okay. Ej, men vi skal få tid til at gå jo. Jo, ja, ja. Vælger okay, lad os finde nogle kærestepar. Hvem er oplagt? The Sane, Gigi. Men de er bare ikke sammen mere, er de vel? Er det? Det er genialt. Den her er god. Den her er god. Ja, hvis de stadig er sammen, ikke? Det er ligesom os. Folk ved ikke helt, om vi stadig er sammen. Du er en pølse, jo. Er ikke det, Julia altid kalder dig? Du er en pølse. Det er du også. Jeg har en pølse. Jeg er på højre side. Og jeg gør ligesom, jeg tager bare billedet her, og så har jeg armen her. Er du klar? Mm. Er du måske skynd dig at tage det, for jeg kan sgu da ikke holde masse. Prøv at I kan se billederne her. Power couple. Mig og Simone er det bedste couple i hele verden. Ja. Jo. Okay, Simone, vi finder ind til, det er sjovt det her. Det bliver nogle rigtig gode bryllupsbilleder, det her. Apropos bryllupsbilleder, ikke? Hvem er det mest legendariske par i hele verden? Der kan kun være et par. Hvis hende er blevet single, så vil jeg smutte for dig, Simone. Beyoncé and Jay-Z. Ja, jo. Hvad? Vil du giftes med en, der har sådan noget 4 børn eller sådan noget? Jeg har hun 4 børn? Hun har 3 nu, men... Det er ret sygt at være sammen med en, der er 30 år ældre end en. Det har jeg prøvet engang. Altså Ulla, ikke? Ulla og mig er power couple. Og du sidder bare og smiler glad, og så skal du være brun. Kan du se det også? Det er også, vi er power couple. Ja, for pokker. Du er lidt mere solbrændt. Man lige kan se, hvor jeg kan. Og hvor kigger jeg hen på mine øjne? Gør vi sådan der? Jo, mit hoved er på dig, kig. Altså, min hånd er begyndt at sove. Prøv at høre, fuldstændig jo. I kan se det lige her. Identisk. Hvorfor et par er sådan virkelig endelig? Simone Albert. Ja. Hvem er lige blevet forlovet? Justin Bieber. Never say. Og hun var fan. Og det var faktisk også sådan, det var med mig og Simone. Simone, hun var fan af mig, sagde det. Det ligner lidt dig, nemlig. Lad vi herude. Kan vi lave den herude? Vi laver den herude. Okay, skal vi gøre det? Hvis jeg gør sådan her, så ja. Man har lidt en jakke, så kæmpe. Jeg henter lige min blå jakke. Så er jeg tilbage, skat. Jakke til dig, skat. Ej, hvor den kæmpe, den her. Hvordan skal jeg stå? Jeg henter lige en smoothie også. Jeg har hentet en smoothie. Hold den sådan her. Højre, den var mig. Åben mund. Lige ned. Jeg. I kan se billederne lige her. Altså, Hailey og JB er vi godt nok ikke. Jeg ligner en eller anden, der har ærmene sidder fast på. Vi hopper tilbage igen. Okay, Simone. Det gik rigtig godt for powercouplet. Det gik rigtig godt. Så Simone, vi skal finde et nyt powercouple. Hvilket couple er det bedste i hele verden? Beyoncé og Jay. Nej, der er kun ét couple. Og det er selvfølgelig vores allesammen. Kjeld og Hilda Haik. Ja. Det er kongerne af, hvad fanden, 1960. Jeg ved ikke, hvor gamle de er. Jeg tror, de har lavet... Jeg kan ikke finde her i vores... Nej, jeg synger den. Her i vores hus og glæde. Lad os kopiere dem. Så er baggrund. Det skal vi have. Foran døren, der er sort. Simone, jeg har fundet stedet. Hvis du siger det, når det er baggrund. Hvordan vil du herske begge to foran den lille plade? Så tager vi døren. Men det var det, jeg sagde for 1000 år siden. Nej, det har du aldrig nogensinde sagt. Foran døren. Der er sort. Oh! Ja, så tager vi døren. Jeg står her bare. Du står bare. Kun én hånd. Okay, så jeg står sådan her. Ah, hvor er det sygt. Ej, hvor er det godt. Det er Kjeld og Hilda for fanden, der I kan se det her. Jeg tror, en, der skal forbi. You can just go. Så er der et power couple tilbage. Femte og sidste. Vi har valgt YouTube-paret. Det er Robin og Samrita. Couple-paret. YouTube girls. Lad os lige det op en hvid bare på den tarpe. Jo, jeg er godt. Jeg tror ikke, hun bruger den her. Hun gør sgu bruge sådan her. Brug lillefingeren. Det er lige meget. Deres hjerte er også fucked. Så skal vi gøre det? Jo, det er. Det skulle lige på. Okay. Ja. Og klar, smil. Er det fedt? Power couple. Så er vi Simone.
har planlagt det helt store. Jeg er spændt. Jeg er rigtig spændt. Jamen, det er også. Jeg ved jo, vi har været sammen i noget tid nu. Ja. Og jeg er nødt til at spørge dig om noget. Ja. Skal vi tage ind til Aarhus sammen nu? Okay. Jeg tror, det er jo fri til at det. Synes du, vi skal blive gift? Ja, ja, fuldstændig. Hvad? Jeg gider ikke følge med det. Kan du høre, hvad det er? Ja, hvad er det? Ja, Harry Potter. Så er vi i Aarhus. Solen vil skinne på en vinder, og en pige, der har nogle flotte pirouetter, hun har lyst til at være sammen med dig. Så nu er vi her. Okay. Kom. Der er han. Bjarne. Prøv at kigge, hvor flot han er. Gør som Bjarne. Kom. Kameramand, vil lige bøste på mig. Så er vi i Aarhus, ikke? Hvad laver du, Albert? Jamen, det er det her, vi skal. Vi går bare og hygge. Har du ikke planlagt noget? Du sagde, du havde planlagt noget. Jo. Så hvor skal vi gå hen nu? Jamen, vi er her nu. Så er vi her. Hvad siger du så, Simone? Hvad? Er det fucking couple goals, eller hvad? Hvad? Altså, katolsk sovegård. Hvordan fanden ved du, hvad den hedder? Det står lige der. Ah, det er det her, jeg har planlagt. Nu sætter jeg dig af her, og så hopper jeg lige ud og chiller lidt. Ind til dine nonnedamer. Ind med dig. Kom, så går vi lidt. Kan vi lige stå og hygge sig der? Ej, der skal skille i den her video her. Og jeg er lidt træt af Simone, vil jeg gerne lov at sige. Nej. Ja. Folk er for sindssyge, men så slap vi det af med hende pølsen. Oh. Hvad er det? Briller? Så kan vi se, ja. Så skal der ske lidt, mand. Så er det Aarhus, ikke? Så der skal ske lidt, ikke? Så skal vi lige finde ud af, hvor gågaden, hvor den lige sker. Undskyld. Må jeg spørge dig noget? Ved du, hvor er det her gågaden, hvor man går, altså hvor der er gang i den? Eller har I sådan en stor stråting? Ja, det er den store stråting. Det her, det er... Når det er gågaden? Der plejer at være mere mennesker normalt, eller hvad? Der er også flere, hvis du går nedad der. Det er okay. Hoveddelen. Det her, det er var... en lille del, der bare bliver tilføjet for at nå op til banegården. Der kommer du ned til domkirken og det gamle centrum af Aarhus og sådan noget. Ja, det gågaden her, det har været gågade siden 1971. Men det er faktisk en af de nyere gader i Aarhus. Okay. Jeg må sgu ikke tro det, fordi... Ja, jeg ved meget, mand. 1971 kom det her, altså den del oplevede til gågade 71. Det her, det blev faktisk første gågade en gang i 80'erne. Fjernede okay. Den for at køre bil. Må jeg spørge? Det er fordi, jeg er på en tur med min kæreste herovre. Ja. Og jeg har sagt til det, fordi vi skal gå på gågaden, og vi laver en masse ting nu her. Okay. Hvor skal gå og lave noget, som om jeg går, og du ved, vi hygger os og sådan noget der. Fordi jeg har nemlig planlagt det, at jeg vil give en sådan rundtur i sin Aarhus rundt og sådan noget. Ja. Vi kunne ikke lave sådan noget. Jeg ved, har du kvarter? Ja, altså, ja. Jeg har faktisk et firma, hvor vi laver guided gåture i Aarhus. Gør I det? Ja. Nej! Jeg har sådan en trådløs ting her. Ja. Så hvis jeg ringer til dig, okay. Kan du så gå, du går 8 meter bag det her, så går du bare fyr alle og så går jeg bare og siger dem. Ja, det er fint. Mimne, har du kvarteret? Ja. Du er klar. Vi lige starte med Simone. Hun har været på 7-Eleven, mens vi har været væk og optaget, fordi hun gad ikke stå der. The little girl, the little kæreste girl. Ja, hun. Har du gået og hygget dig, mens jeg var væk? Ja, det var fedt hygget. Hvad har lavet? Hvorfor blev du ikke stående derovre, når siger du? Ved kirken. Ja. En halv time. Nå, men nu er det kæreste tur. Skal vi lad os få filmet Aarhus og se det rundt omkring. Okay. Hvor skal vi hen? Hvad vil du gerne se? Hvad kan du lide? Dig, der har planlagt en tur. Det er netop mig, der har planlagt en tur. Hvor skal vi hen? Jamen, bare lige ud. Okay. Og så skal vi lige kramme ham der. Nej, det skal jeg sige. Nej, jeg vil ikke kramme ham. Kram ham nu. Ja. Vil du stoppe med at spytte seriøst? Okay, sorry. Simone? Hvad har du planlagt? Jamen, vi kan skrive til åen for fanden. Jamen, det er sjovt, hvad årstiv, du ved. Der var åen krydset. Der havde vikingerne. Der havde det tilsted. Der havde det handelsplads. Jeg tror ikke, er helt rigtigt. Og når der er en handel, skal man også have en volley. Er vi på strået nu? Hvad er det, du sagde? Nej, fordi det er rigtig strået herovre. Hvor der var masser af biler og sporvogne i gamle dage. Så du ved godt, der var sporvogne i Aarhus 1971. Der droppede de bilerne og sporvogne. Ja. Den del, vi lige har gået op igennem, den forbinder ligesom banegården. Det er sådan noget fucked up, du siger. Altså, går vi den rigtige vej? Skal vi lige høre? Ja, sommer, det var også den der attraktion i Aarhus. Ja, mange altså, Salinchance Rooftop er en af de helt store attraktioner. Salinchance. Stormejermaskine. Han var den største stormejermaskine. Hvad? Hvad så kalder du det? Ham kunne lytte, når jeg startede det. De har lavet dansk supermarked, og har det, så det er dem, der har Føtex, der har lavet Rooftop. Ja, fuldstændig. Det tror jeg ikke på noget, det jeg siger. Nej, men der er 8 etager på den. Det passer ikke. Vi har helt lortet. Det er børneafdelingen, ja. Vi har faktisk 5 H&M'er i Aarhus Centrum. Indtil midten 100 er 1971. Indtil midten 100 er 1971. Der var det ligesom stedet. Så i det 20. århundrede var det her stedet? Okay. I midten af 1918-tallet fik man ligesom øjnene op for hun. I 1800-tallet, ikke?
1850'erne. Så. Der var overhovedet bare en helt almindelig by. Der var Randers faktisk større end Aarhus. Alt godt. Lortet så kom jernbanen, så kom havnen. Havnen var der ligesom, fordi at det skulle hjælpe jøderne. Men i 1860 byggede de havnen større. Meget større, ikke? Hvad sker der for dig, seriøst? Det kan man begynde at eksportere til England. Lige præcis her, hvor der var mark. Okay. Kan I lide min kæreste derovre? Yes. Ja. I må godt klappe hende i røven. Ej, hvordan? Det var værtshusgaden. Det var det. Stor vold, 20 meter bred. Det er åben, hvis du ikke ved det. Åden blev bygget af en grønlænder. Ej, i 1930 faktisk. Før derhen, der var det bare en vold, men der i 1931, der var det med beton. Jamen, det er det rigtigt. Jamen, det er Aarhus Domkirke, og i Danmark, i Danmark har vi faktisk, jeg kan nævne domkirken, vi har en i Helt Roskilde, Haderslev, i Odense, Aarhus, København. Majbo mangler vi. Hvor er det så? William, alt du siger, det er lort, ikke? Hvis du kigger her, ikke? Nej, men hvad er det? Nej, du... Ham der, han er gået med hele vejen. Ja. Han er gået med hele vejen og sagt alt, hvad... Er det rigtigt? Så det er det, hvad du har sagt, er legit? Er det legit i det omfang, at han kunne høre, hvad jeg sagde. Der var en gang imellem, hvor han kagede lidt imellem 1800- og 1900-tallet. Men... Han er gået med hele vejen. Og... What? Hvad? Okay, så det var ikke ren lort. Han giver guided ture normalt, ikke? Okay. Jeg tror, fordi det kom fra Albert, så tænker jeg bare, det er en lort. Men troede du, der var en, der gik med? Nej, hvordan fanden skulle jeg vide det? Jeg troede, det var en musik eller noget andet. Jeg skulle da godt lave. What? Det lykkedes, mand. 1197, ikke? Så du sagde faktisk noget intelligent. Vi har hygget, Simon. Vi har haft en rigtig kærestur, vi har. Ej, Albert, det er simpelthen for klamt. Det er da helt seriøst. Så det er værd. Tror du på den? Selvfølgelig gjorde du det. Så du ville vide noget om det rigtigt. Det har været en god kærestetur, synes du ikke? Jo. Er det ikke rigtigt? Jo. Men prøv at høre, jeg tror, vi slutter herfra. Vi skal til Aalborg i morgen. Det skal vi, det glæder jeg mig til. Mega, mega hyggelig, mand. Simon, vi har fået hygget rigtig hyggelig kærestur. Kæresteparet, couple goals. Oh. Prøv lige, altså, skriv lige kommentaren, skriv lige. Hvad skal vores couple goals navn være? Alsim. Det giver ingen mening. Nej, så er det sådan noget simpert. Ja, simpert, go ahead. Det er simpert. Vi skal til Aalborg i morgen, og vi glæder os sindssygt. Det gør vi. Har du købt billet? Nej, ikke endnu, men... Du er skide smart. Jeg har gjort det. Jeg har stået i god tid og fået 75%, men det får du ikke nu. Ja. Mener du det? Ja. Vi skal ud lige spise på en hyggelig restaurant, inden vi tager til Aalborg i morgen, så... Vi ses, tak til DSB. Ja, han bliver der. Du bliver der, kære mand. Hej. Godt, god, hold i hånden. Save me. Jamen, så stikker din ansvar lille hånd. Kan du mærke afstand, hvor langt vi kan gå fra dig?